Jeg synes, U-Days det er et godt arrangement. Dejligt, at man kan komme ned og se, hvordan miljøet det er. Og snakke med nogle af de her spørgløsguider. Jeg har læst en masse om de forskellige uddannelser og sådan noget, men det er bare ikke helt det samme, fordi at når man ikke snakker med nogen, der ved noget om det, så får man bare ikke den samme indsigt. Og jeg synes, det er fedt at være her, fordi at man får ligesom lov at snakke med nogen, der selv er i gang med studiet, og som selv ved, hvad det går ud på. Generelt har de mange spørgsmål til job og karriere, og også til studielivet. Altså, hvordan er det at være lige på den uddannelse? Hvordan ser fagene ud? Så egentlig meget specifikke spørgsmål tit, synes jeg. Så snakker vi meget om job, og her lige før, så var det en, der var meget interesseret i tosproghed, fordi hun selv var tosproget og kunne godt tænke sig at undervise i det. Og så fortæller jeg jo selvfølgelig bare, hvad mit fag kan tilbyde i forhold til det. Jeg tror, det bliver lidt mere virkeligt, end at sidde bare og læse om tingene, når man ser menneskene, der faktisk er herude på stedet. Ja, det er rigtigt. Det bliver mere virkeligt. Ja, man kommer meget tættere på, og man hører om uddannelsen fra nogle studerende, så man får et andet indblik af det, end man havde kunne få ved bare at læse om det på internettet. Det er jo super fedt at møde alle de her nye studerende og ligesom hjælpe dem til at træffe de rigtige valg. I det hele taget bare det der med at hjælpe folk er super spændende, og så er vi også kommet for at sælge vores egen uddannelse selvfølgelig, fordi vi selv elsker vores egen uddannelse, så det vil vi gerne vise alle de andre også. Jeg er her, fordi jeg er i tvivl om, hvad jeg skal studere næste år, og så tænkte jeg, at det ville være den bedste måde at blive klogere på, hvad min fremtid skulle indebære uddannelsesmæssigt. Jeg blev meget klogere på, hvad det handlede om, og hvilke fag og hvilke fag man lagde mest vægt på. Og så meget om, hvordan studielivet fungerede på netop den linje,